konstrukt. Hvad snakker vi om? Ja, da han bløde, det var han overhovedet ikke før. Han var ikke tanky nok. Han gik nok damage uden at have sustain lidt. Ej, bare køb din... køb... Ja, en Infinities, og så en Bloodthirst, og så bare en Guardian Angel. Du har healthen, altså. Bare en Guardian Angel. Altså bare køb en Infinities færdig, og så Guardian Angel. Det gør jeg også nu. Og så jeg skulle have de her 2 items, så kører jeg til tanky. Og jeg tænker jeg også på meget alligevel, som jeg kan tage. Den lifestyle, den er også god at tænke på. Det er så... Det chancer bare ondt. Hallo? Hallo? Du har så Hej. Hej. Hvem fuck er det der? Tobi. Hvem fuck er det? Fuck.